håber, at I alle sammen er klar til at indgå en god handel. Og jeg vil hermed erklære Frivilligbørs Esbjerg 2016 for åben. God fornøjelse. Jeg er faktisk en lille smule stolt over, at vi har så mange ressourcer til stede i vores kommune, at der er mennesker og foreninger og organisationer, der har så meget at give ud af, at vi kan løse nogle af de behov, som vi som kommune måske har svært ved at løfte selv. Så derfor er jeg rigtig glad for, at det der frivillige arbejde, det trives godt her i vores kommune. Jamen, jeg synes, det er et rigtig godt koncept. Jeg synes, det er godt, at man kan mødes på kryds og tværs, altså fordi vi alle sammen har en sag, vi brænder for, og det er rigtig spændende at vide, hvad de andres visioner de er i dag. Jeg synes, det er godt, at vi kan få skabt nogle kontakter, vi måske ikke lige sådan ville få skabt. Jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, fordi at der ikke behøves at være penge imellem. Der er mange organisationer, både kulturelle og sportslige og sådan noget her, som godt kan få en masse gavn af hinanden. Så jeg hilser det meget velkommen. Vi har allerede fået så mange aftaler, så det er helt utroligt, og det er rigtig spændende. Og det er spændende, at man kan hjælpe hinanden. Jeg synes, det er dejligt at møde så mange engagerede mennesker, og som gerne vil lave nogle aftaler, og vi er friske på aftaler her. Vi får muligheden for at indgå nogle aftaler med nogle andre frivillige organisationer, og kan ligesom både tilbyde og få noget af det, som vi selv mangler. Så det synes jeg er rigtig godt, at vi kan bruge hinandens ressourcer på den måde. Jamen, jeg er blevet utrolig overrasket indtil videre. Jeg synes, det har været helt fantastisk. Jeg synes, jeg har mødt en masse spændende organisationer og hørt om deres arbejde. Fundet ud af, hvor meget vi egentlig sammen kan få ud af det, når vi hjælpes med at løse nogle opgaver. Det er jo et fantastisk tiltag. Altså det burde man jo have lavet for længe siden. Det er utroligt, at man ikke har lavet det. Vi står med tomme lokaler. Nu får vi mennesker ind i dem. Der kommer liv omkring os. Vi har studerende, der kan se frem til virkelig, virkelig spændende opgaver fra det virkelige verden, i stedet for, at de kun skal høre på os større undervisere. Det er fantastisk. Det er egentlig utroligt, hvor meget at folk de finder ud af, at de kan bruge hinanden til, hvor de slet ikke havde forestillet sig, at de egentlig kunne det. For eksempel er der nogen, der hjemmefra har fundet ud af, hvad vil vi egentlig gerne give ud af, og andre render rundt og leder efter hinanden på en eller anden sjov, mærkværdig måde. Og der er jo rigtig, rigtig mange aftaler, der er blevet indgået i dag, som jeg faktisk ikke kunne forestille mig, ellers ville have mødtes. Så det er helt genialt. Jamen, jeg må også bare sige, at jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Nu hørte vi Kurt Jakobsen som børschef, der sagde, at han håbede på, at der skulle indgås omkring 100 aftaler i dag, og hvad er vi oppe på? 170 tror jeg, vi har. Der er stadigvæk lige en lille smule tid tilbage. Jeg var også lige rundt og snakke lidt med folk sådan rent indledningsvis, og der er nogen, der stod måske og puttede sig lidt og sagde, men hvad kan vi lave aftaler om? Og det var lidt sjovt her at komme tilbage til dem her for 10 minutter siden, og så er det rent faktisk indgået en stak aftaler, så jeg synes, det er en stor succes, det her. Vi har da fået indgået et par stykker, ja. Om at vi skal ud og holde noget oplæg. Havde du fået lavet nogle aftaler? Jeg har fået nogle aftaler om, vi har fået nogle gratis lokaler til låns med noget bordtennis, hvor der er mulighed for, at vi kan lave noget mad med fællesspisning. Jamen, vi har simpelthen været så heldige at få en aftale med UC Syd om, at vi må låne lokaler hos dem. Og de her store lokaler med plads til mange og med elevator og de faciliteter, vi har brug for, så det er helt fantastisk. Vi har lavet nogle aftaler. Hvor mange vi lige har, det ved jeg ikke. Men vi har nok rundet 10 i hvert fald allerede. Jeg tror, vi er oppe på en 5-6 stykker, så vi er effektive her. Ja, det præcise antal ved jeg egentlig ikke lige nu, men jeg vil skyde på en 8-9 stykker i hvert fald. Jamen, det har været helt suverænt. Det har været virkelig dejligt at se, at der har været sådan en leben her, og folk har snakket og fået lavet rigtig mange aftaler, og over al forventning, at der er indgået 178 aftaler, så det havde jeg slet ikke regnet med, så det er jo faktisk det antal, som man kan sige er højst i hele Danmark, der har været indgået ved en frivillig børs. Så det er dejligt, at vi godt kunne slå den rekord, men det havde vi da også håbet på. Nu er det jo den 5. største by, så det skulle vi jo gerne kunne gøre her i Esbjerg.